Velkommen til Vigtigt med Mikkel Rask. Jeg er Mikkel Rask, og det her er Vigtigt. Ugens tophistorie. Regeringen lover, at børnehaverne først skal åbne, når de kan sikre god hygiejne. Fint, udtaler en pædagog, så ses vi den 37. december. En ny app vil give besked, hvis du er i nærkontakt med en coronasmittet. Udviklerne siger, at det bliver en slags omvendt dating-app, der viser folk, du ikke skal komme tæt på. Så for kvinder faktisk en helt normal dating-app. Fire piloter tegnede i onsdags et hjerte og røg over København med deres fly for at sende følgende budskab. Selv nu, under krisen, er det muligt at forurene. Apple er begyndt at producere ansigtsmasker. Maskerne kan præcis det samme som andre mærker, men er fem gange så dyre og lukker for ilten, hvis ikke du opdaterer iTunes. Og så påstår en gruppe hundeejere, at deres hunde kan snuse sig frem til corona. Det er desværre samme gruppe, som påstår, at den hopper altså aldrig op. Den blå planet frygter for fiskenes overlevelse under krisen og udtaler, hvis bare der var en stor mængde vand tæt på os, hvor fisk plejer at leve. Og så kan danske revyer muligvis ikke afholdes i år. Kulturministeren siger dog, at der også er negative ting ved coronakrisen. Mange retsmøder bliver i disse dage aflyst, og her skulle der have været en joke om det, men jeg gad simpelthen ikke skrive en, så sagsøg mig. Nå nej, det kan I ikke. Også årets distortion er aflyst. Folk opfordres i stedet til at holde festen derhjemme, og f.eks. tisse på stuegulvet, mens man tæver sine teenagebørn med en flaske fuld af opkast. Ingen får lige nu tildelt dansk statsborgerskab, fordi man ikke kan gennemføre håndtryksceremonien. Integrationsministeren siger, at det er vigtigt, vi venter, så de her folk kan opleve noget, der er så essentielt en del af Danmark, nemlig absurd bureaukrati. Og så er Mette Frederiksen meget populær under krisen, men bliver kritiseret for topstyring. Statsministeren svarer ikke direkte på kritikken, men siger, at det forresten nu er ulovligt at tegne hende. Danske forældre er splittede, når det gælder åbningen af børnehaver. 47% er imod, mens 53% har børn, der hører Baby Shark derhjemme. Og så er det i dag 7 dage siden X-Factor-finalen skulle have været afholdt. Samtidig er det i dag 6 dage siden X-Factor-vinderen ville være blevet glemt. Dronningen dropper den traditionelle salut med kanoner på sin fødselsdag. I stedet skal kanonerne bruges til at skyde alle, der deler sukkerfri kageopskrifter på min kones Facebook-væg. Håber jeg. Og så led det danske e-sporthold Astralis et stort nederlag i starten af ugen, fordi det blev solskin, så deres mor sagde, gå nu ud i stedet for at sidde og lumre. Et nyt fænomen breder sig i de danske skove. Skovbadning er en japansk terapiform, hvor naturterapeuter guider folk gennem en helende sanseoplevelse. Heldigvis er der også et andet fænomen i de danske skove. Ulve. Og så påstår Janni Reh, at hendes manglende rynker ikke kun skyldes Botox, men også gode gener. Hvilket selvfølgelig er løgn, men det opdagede ingen, for da hun sagde det, var hendes ansigt helt ubevægeligt. I byen Odder er en falsk hjemmehjælper på spil. De ældre blev mistænksomme, fordi der rent faktisk dukkede en hjemmehjælper op. Og til sidst, to studerende på DTU har udviklet et soldrevet komfur med saltbatteri som et grønt alternativ til åbne ildsteder. Deres næste projekt er at prøve at tale til en pige. Det var alt fra Vigtigt med Mikkel Rask.